Formiddag og hjertelig velkommen til online gudstjeneste. Igen i dag er det Luthersk Mission og Norea Mediemission, som sender sammen. I dag er det Peter Rask, der kommer og prædiker for os. Han er præst i kirken ved Søerne i Silkeborg. Og temaet i dag, det er udfarende tro. Og her bag ved mig, der har jeg Sofia og Hitti og Julia, som vil synge og spille for os. Vi skal starte med at bede for gudstjenesten. Kære Gud, tak, at vi har fået lov til at stå op til endnu en dag. Tak for helligdagen. Herre, vi beder om, at du vil være nær os i dag til gudstjeneste og velsigne den. Tak, at du har lovet, at hvor to eller tre er forsamlet i dit navn, der vil du selv være midt i blandt dem. Vær du nær Peter, som skal prædike i dag, læg dine ord i hans mund og giv hver enkelt af os et ord fra dig. I Jesu navn. Amen. Og så skal vi synge sammen for sanger salmer nummer 721, at begynde med dig. Jeg har taget to ting med i dag, som plejer at stå hjemme i min vindueskarm i stuen. Og det er sådan en lille keramikengel her, og så er det et billede her, hvor der står, alt er i min faders hånd. Og jeg ved ikke, om I kender det der med at være bange. Det gør jeg. Jeg synes, der er mange ting, man kan være bange for her i verden. Jeg kan være bange for, at der skal ske mig noget eller noget. Dem, jeg har kær. Jeg er faktisk også lidt bange, hvis det sådan er rigtig, rigtig mørkt, og jeg skal gå et sted alene. Og nogle gange, så sker der bare nogle ting i verden, som kan gøre en bange eller utryg. I dag, når Peter han skal prædike, så læser han fra missionsbefalingen. Og det aller sidste, Jesus han siger til sine disciple, inden han tager op til Gud, det er, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og det synes jeg er dejligt at tænke på. Og det er også det, jeg synes, der er dejligt ved den her med, at alt er i min fars hånd. Lige meget hvad der sker, så er alt i Guds hånd. Og det er ikke bare noget, fordi det står på et kort. Det er simpelthen noget, som Gud har lovet, at det er sådan. Så er der den her lille engel.
Det er jo ikke den her lille bitte bitte keramikengel, der kan passe på mig. Men det står også i Bibelen, at Gud han faktisk sender engle som beskyttelse for os, som kan gå med os på vores veje. Og det synes jeg er helt fantastisk dejligt at tænke på. Lige om lidt, så skal vi synge, Gud er så glad for mig. Og i den, der synger vi, at Gud er så glad for mig, han kan ikke holde øjnene fra mig. Dag eller nat, aldrig forladt. Han er altid nær ved mig, igennem alt, hvad der sker mig. Og det synes jeg, det er så dejligt at tænke på. At Gud han er både med mig, når alt går godt og er let, men Gud han er også med mig, når der er noget, jeg synes er svært, eller noget, jeg er bange for. Og det må du også tro næste gang, at du bliver bange i mørket, eller hører noget i nyhederne, som du synes er helt forfærdeligt, eller noget helt andet. Gud han er altid nær ved os. Og nu skal vi synge, Gud er så glad for mig. Vi skal bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Nu skal vi synge fra Sanger Salmer nummer 680, O Herre, ondskabs magter synes stærke. Og bagefter så vil Peter prædike for os. O Herre, ondskabs magter synes stærke. Jeg er svag og lider ofte nederlag. Giv jeg din styrke mere kunne mærke, og at jeg brændte mere for din sag. Bekymringer så må jeg kvæle dig, jeg vil lede dig i livet dag for dag. Nye kræfter og visioner får du kun hos mig, jeg vil bære dig, missionen er min sag. Her lader nogen sig forbarme,
bekymringer og sorger må jeg kvæle dig. Jeg vil lede dig i livet dag for dag. Nye kræfter og visioner får du kun hos mig. Jeg vil bære dig, missionen er min sag. Hvor lød det dejligt. Tak for det. Det, som er prædiketeksten til i dag, som jo udover at være den 7. juni også er Trinitatis søndag, det er nogle meget kendte vers fra slutningen af Matteus evangeliet, hvor Jesus han sender sine disciple ud på en verdensspændende opgave. Verdensomspændende opgave, som endnu ikke er afsluttet, og som vi får lov til at være del i. Det står i Matteus evangeliet kapitel 28. Det er fra vers 16 til 20. Det er på side 895, hvis man vil slå op i sin egen bibel derhjemme. Og der står sådan her. Men de 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham. Men nogen tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og sønnens og helligåndens navn. Og i det jeg lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage, indtil verdens ende. Det er Guds ord. Amen. Lad os bede sammen. Kære Gud og Far i himlen, tak fordi vi endnu en gang må få lov til at samles om dit ord. Jesus, jeg beder dig sådan om, at du må komme til os nu og åbne det for os. Jesus, du ser, hvor vi hver især er lige nu, hvad det er, vi er optaget af, hvad det er, vi fyldte med. Der kan være så meget i vores liv lige nu her, der gør, at vi ikke kan samle os om dig og dit ord. Der er så meget andet, der tager vores opmærksomhed, fylder os. Så Herre, kom nu og giv os din fred. Lad os få lov til at finde hvile i det, du vil sige til os nu. Mød os, Herre, der hvor vi er. Og giv os det, som vi har brug for, som kun du kan give os i dag. Amen. Se, nu ved jeg ikke, hvordan I, der sidder derhjemme, har det med se og høre. Om det er et sladderblad, som I kender, om der måske køber indimellem. Jeg har en mistanke om, at det nok ikke er os, der sådan er i den primære målgruppe for den her publikation. Det, som de gør meget, det er jo at fortælle om de kendtes liv. Og noget af det, der er en konstant faktor i kendte menneskers liv, det er jo, at der jævnligt er udskiftninger på kærlighedsfronten. Der er forhold, der bliver etableret. Der er forhold, der går i stykker. Og det, som man ofte hører i den her forbindelse, det er jo, at nu har de fundet kærlighed, nu har de fulgt deres hjerte, nu har de lyttet til deres hjerte. For det er som om, at det vigtigste navigationsredskab i dag, og det er ikke bare inden for kærlighedens område, det er inden for alle andre områder, det synes at være hjertet. Det er hjertet, vi har ophøjet til at have den autoritative magt over os. Fordi det kan drive os, hvorhen det nu vil. Fordi vi hele tiden ønsker at følge det. Fordi vi tænker, at hjertet ikke kan tage fejl. Hjertet, det er jo ikke noget, man sætter sig op imod. Fordi hvis man følger hjertet, jamen så er det som om, så har man hævet sig over al kritik, så har man hævet sig over al moral, som jeg læste en udtrykte for nyligt. Tidligere, så var det som om, at 2 + 2, det gav 4. I dag er det mere som om, det bliver, hvad du føler. Fordi følelserne har fået forrang foran så meget andet. Og jeg vil gerne spørge ind i den sammenhæng, om det ikke ville være godt for os, hvis vi en gang imellem tænkte med hovedet og nøjes med at føle med hjertet. Hvis vi oftere sagde nej til vores hjerte og lod fornuft og ansvar for taletid. Fordi vi skal jo ikke lade os tyrannisere af vores hjerte. Bibelen siger jo, det er det mest svigfulde af alt. Og det fører som regel ikke altid til noget frugtbart. Og derfor er det også, at Bibelen taler om at give os et nyt hjerte.
Et kødhjerte frem for et hjerte af sten. Et hjerte, som vil Gud. Et hjerte, der banker i samme takt som hans. Nogle gange så kan man høre mennesker sige, at kristne subkulturer, de ensretter folk. Vi så at sige monopoliserer vores tanker og handlinger. Det tror jeg ikke er rigtigt. Har man været på indersiden af et kristent fællesskab, vil man vide, at det er noget af det mest sådan diverse samfund, der findes. Det er mangfoldigt. Og jeg tror ikke, vi har brug for at gå i takt. Vi har ikke brug for at mene og synes alt om alting på samme måde. Men vi har brug for at have et hjerte, der bare går i takt. Er i overensstemmelse med Gud og Guds ord. Og Guds hjerte, det banker altid for mission. Det banker for, at mennesker må lære ham at kende. Få et personligt forhold til ham. Og derfor er det jo, at Jesus i dagens tekst sender sine disciple ud. For at gøre disciple over hele jorden. Vi kan få lov at se, hvad det er, der er en hjertesag for Jesus. Og det, der er en hjertesag for ham, må også være en hjertesag for os. Og det er det, vi skal se nærmere på i dag. Men inden vi gør det, så skal vi prøve at lige forstå lidt af den kontekst, som vores tekst står i, så vi forstår, hvor er det, vi er henne. Også fordi jeg har gjort mig en opdagelse i forberedelsen til i dag. Der er sikkert nogle af jer, der tænker, åh, det har vi da vidst længe. Jeg har ikke gjort det, ikke? Og nu deler jeg min erfaring med jer, om det er sådan. Og det, jeg har gjort mig en opdagelse, det er jo, at når man læser Jesus slægtavle om i kapitel 1, der hvor Matthæus begynder sit evangelium, så gør han det jo ved at portrættere Jesus som værende konge. Læser man slægtsbogen igennem i starten af evangeliet uden at falde i søvn, så kan man jo se, at Jesus han har kongeligt blåt blod i sine år. Og det bekræftes jo også ved, at da vismændene endelig fandt Jesus, så var de kommet for at tilbede en konge. Og nu ved slutningen af sit evangelium, der bliver Jesus igen portrætteret som konge, fordi han bliver skildret som en, der har al magt. Ikke bare lige der på det lille område, hvor de stod, ikke bare i regionen, men over hele verden. Der er ikke noget sted i universet, der er undtaget for Guds herredømme, for Jesu magt. Der er ikke noget sted, hvor hans kræfter slipper op, hvor han, så at sige, kommer til kort. For Jesus, han har magt over hele verden. Så det, Matthæus han gør her, det er, at han viser os, at Jesus, den korsfæstede og opstandne, han er kongen, nu og i al evighed. Og i modsætning til vores kongelige, som jo ikke ligefrem brillerer med at være tilgængelige, der er Jesus yderst tilgængelig. Han ønsker fællesskab med os. Han ønsker at vandre sammen med os, bo i vores hjerte. Og derfor var det også, han havde sagt til de her disciple, nu skal I gå til Galilea, for her der vil jeg mødes med jer. Jeg har noget at sige til jer, jeg har noget at give jer, og der er også noget, jeg gerne vil forsikre jer om. Og inden vi dykker længere ned, så vil jeg gerne sige lidt om noget, der er forudsætningen for alt det her. Noget, som vi måske nemt kan overse og glemme, fordi vi tænker, det er så selvfølgeligt. Men jeg vil gerne starte med lige at sige lidt om tilgængelighed som forudsætning for alle tjeneste i Guds riges arbejde. For alle tjeneste for Gud, det starter jo netop her. Det kan nemt være et faktum, vi overser, fordi vægten naturligt vil ligge på det sidste, som alle kristne næsten kan uden ad. Og så glemmer vi, at forudsætningen for, at de hørte de her ord fra Jesus, det var jo, at de dukkede op. Det var, at disciplene de kom og var til stede, at de hørte indbydelsen, og så tog de imod den. Så var de lydige, fordi vi driver jo aldrig mission i et vakuum. Det starter altid med et lydhørt, lydigt, tilbedende hjerte. Når vi i Esajas bog kapitel 6 hører om, hvordan profeten får lov til at møde Gud, så siger han jo på et tidspunkt, her er jeg, send mig. Som en understregning af, at al sand tjeneste for Gud, det starter med at være tilgængelig og lydig. Disciplerne havde vandret den lange vej, fordi de ville være sammen med Jesus. Deres lydighed gjorde dem tilgængelige, og det førte dem ind i en tjeneste med at sprede evangeliet helt til verdens ende.
Sådan er det en dag også noget os. Kom ind i vores slægt. Os der jo, hvis man står nede i Galilea og kigger lidt ud over det hele, må siges at bo ved verdens ende. Og så er der noget, jeg gerne vil gøre opmærksom på, som har ramt mig i forberedelsen til i dag. Fordi det optræder to gange, nemlig ordet hen. Første gang står der jo, at Jesus kom hen til dem. Fordi han gerne ville være tæt på. Og han gjorde det. Selvom at der står, at der var nogen, der tvivlede. Jesus vidste godt, at der var mennesker, der ikke var fuldstændig overbevist her. Og han kom hen til dem, og han ønskede at være sammen med dem. Tvivlen får ikke Jesus til at vende sig om og gå væk og være skuffet. Og lede efter andre, der kan tage faklen op og bære hans budskab til verdens ende. Fordi vores tvivl, det driver jo aldrig Jesus fra os. Tværtimod så kommer han nær, og så siger han, se, her er jeg. Deres tvivl, deres svigt, det havde ikke ophævet hans ønske om fællesskab med dem. Jesus ville stadigvæk gerne være sammen med dem, fordi han elskede dem, og han havde en opgave til dem, som ikke havde ændret sig. Jeg tror jo, at når Jesus kommer nær, så er det fordi, det er svært at tro på afstand. De havde brug for, at han var nær. Og på samme måde, som han kom dem nær, siger han, nu skal I gå hen til andre, og så skal I være dem nær. Så de kan høre, hvad det er, I har at sige, så I kan gøre dem til disciple. I dag, der står vi og optager det her nede, ignorerer radio og mediemissionsstudier. Her arbejder mennesker, som arbejder med at sprede evangeliet på mange elektroniske måder. Og det er godt, for der er steder, hvor vi ikke kan komme ind. Der er steder, hvor det ikke er muligt for os at rejse hen for at være nær på mennesker. Der benytter vi os af det her. Men jeg tror, at det Jesus gør her, det er, at han siger, gå og skab en relation. Vær tæt på mennesker. Vær så tæt på mennesker, at de kan høre, hvad det er, du har at sige til dem. Helt derhen, så de i mødet med os mister alle deres fordomme om kristne og begynder at stille spørgsmålstegn ved deres egen manglende tro. Tit er det sådan, at vi kristne tænker, at vi skal forsvare vores tro. Vi skal drive apologetik trosforsvar. Og det er ikke rigtigt. Og det er sandt. Det er godt, vi kan give gode svar på svære spørgsmål. Men det er jo ikke en ensrettet vej. Jeg tror jo, at når vi kommer hen til mennesker og taler med dem, de får lov til at opleve os, så skulle det også gerne være sådan, at de begynder at få spørgsmål til deres egen manglende tro. Jeg anerkender, at ånden arbejder hvor og når den vil. Men jeg tror, at der er mange mennesker, der er blevet nået, ved at der var et menneske, der havde hørt Jesus, der gik hen til et andet og begyndte at tale med det. Startede en relation. For det er jo, at når vi kommer tæt på, at et andet menneske gennem vores mund, med vores stemme, filtreret gennem vores temperament, kan høre Jesus, der står og banker på og spørger, må jeg komme ind i dit liv? Må jeg få lov til at være en del af din tilværelse? For det er også, når de kommer tæt på, at vi kommer hen til dem, at de kan se, at vi respekterer deres mentale nej tak til reklamerskilt. For vi er jo som kristne ikke ud på at sælge andre mennesker noget. Vi er ikke sendt til verden som sælgere, men vi er sendt som vidner. Og det føder jo spørgsmålet, hvem er det, du skal vidne for? Hvem er det, du er sendt til der, hvor du bor? Der, hvor din hverdag udfolder sig? Og hvis der ikke er et navn, der lige nu popper op for dit indre øje eller i din bevidsthed, så bed Gud om det. Bed Gud om at vise dig det. Og når der kommer et menneske frem for dig, så bed for vedkommende. Tålmodigt og vedholdende og udholdende. For jeg tror jo ikke, at Gud vil lade vores bøn om vækkelse være ubesvaret. For det er en bøn efter hans eget hjerte. Og så vil jeg også gerne sige noget om tvivl og magt. For Matthæus er jo hudløs ærlig her. Selvom at disciplene ser en død mand leve,
så er tvivlen der stadigvæk. Det har ikke sluppet sit greb i dem. Det er stadigvæk noget, der er i dem. Noget, de mærker. Og de har formentlig vidst det, fordi de har talt om det. Der har ikke været en eller anden udpræget machokultur, hvor man undertrykte alle følelser. Også de lidt forbudte. Jeg tror, de kunne på en eller anden måde godt rumme og være et fællesskab, hvor tvivlen også fik sat ord på sig. Og formentlig var det jo, fordi de har forstået, at tvivlen er aldrig troens modsætning. Den ærlige tvivl, som har det svært med dogmer, som har det svært med erkendelse, må også være et menneske, vi kan rumme i vores fællesskab. Som vi giver plads hos os, så vi ikke skaber en kultur i vores forsamlinger, der ender med at isolere dem, der har seriøse spørgsmål til troen. Jeg ønsker jo ikke, at vi skal være et fællesskab i LM, som kun får de overbeviste til at føle sig hjemme. Hvis der ikke er plads til at være i en trosvandring, hvis der ikke er en plads til at vokse i erkendelse, for de overbevistes klub kan være et meget koldt og ensomt sted at være. Og sagen er jo, at tvivl og tro, det er jo ikke statiske positioner, som vi bliver låst fast i, når man først har oplevet dem. Det er jo dynamiske størrelser, som vi nok vil opleve, præger os forskelligt, alt efter, hvor vi er henne i livet, hvad det er, vi gennemlever, hvad for nogle faser, vi er i. De færreste af os vil jo nok opleve, at vi er låst fast i en af de her yderpositioner, hvor det alene er troen eller tvivlen, vi mærker i vores sind. Og det betyder jo helt lavpraktisk, at nogle dage, så vil troen, den vil stråle, den vil skinne, den vil være klar, og den vil blomstre. Vi ser evangeliets skønhed tydeligt. Og andre dage, så er det som om, at tvivlens tsunami skyller ind over os. Som om, at mørket ildhylder os, og vi kan ikke se noget. Tvivlen nager og spørger, om det hele taget giver mening. Om det i det hele taget er sandt. Og jeg tænker, sådan er det jo at være menneske på syndefaldets jord. Vi svinger imellem de her oplevelser af tro og tvivl. Om de fleste dage er det jo ikke adskilt. Der er de her ting blandet godt og grundigt sammen inde i vores sind. Og til det vil jeg jo gerne sige noget, som jeg har spekuleret noget over til i dag, nemlig, at tvivleren får jo den samme opgave som den overbeviste, nemlig at gøre disciple. Det er vores kald og opgave, det er det, vi er her for. Gud vil, at flere mennesker skal komme til erkendelse af ham, og derfor så må vi jo i vores fællesskab ikke vende os til, at folk ikke kommer med. Det må jo drive os på vores knæ, fordi al vækkelse starter med bøn. Og hvis Jesus har al magt, så er der ikke nogen bøn, der er for dristig, så er der ikke nogen bøn, der er umulig. For så er der ikke det menneske, evangeliet ikke kan nå at forvandle og give et nyt hjerte. Og så tror jeg, at det er, når Jesus mærker deres tvivl, kan se, at den stadigvæk lever i dem, så er det, at han understreger, at han har al magt i universet. For jeg tror, at det kan være en af modgifterne til tvivlens virkninger ind i vores liv. For når Jesus har al magt, så tjener vi ham, for hvem intet er umuligt. Jesus var jo godt bevidst om, at den opgave, han sender sine disciple ud på, den er farlig. At det i praksis blev en selvmordsmission for mange af dem. Fordi deres kald endte med at koste dem livet kort efter. Og inden det skete, så havde de jo oplevet modgang, sygdom, fængsel, og jeg tror aldrig tabte de oplevelsen af at være i Guds hånd. De spejlede deres oplevelser op imod det, som ventede dem. Det Paulus skriver om i Romerbrevet kapitel 8. Og det gav dem styrke. For de overbeviste om, at Jesus har al magt. Det værste verden kunne gøre ved dem var at bringe dem hjem til Jesus. Så når de satte livet på spil, så var det ikke, fordi de var adrenalin-junkier. Men det var, fordi de vidste, hvad der var på spil. Og derfor så handlede de med lydighed på Jesu befaling. Det forblev ikke teori for dem. De satte handling bag deres ord. De bakkede deres tro op med deres liv. De elskede ikke kun folk med ord, men de gjorde det også med handlinger. Og prøv at høre, det er der jo mange, der gør i LM i dag også. Tit, når vi taler om evangelisation, så kan vi godt gøre det med en følelse af, at der er noget, der mangler.
Der er mere, der bør gøres. Og det er jo sandt, der er masser af mennesker, der endnu ikke kender Jesus. Vores arbejde er ikke til nærmelsesvis afsluttet. Men der bliver også drevet meget mission. Vi er ikke en forening, der skal koldstartes. Der er masser af mission, der bliver drevet allerede. Og det vil jeg gerne sige tak for. Tak fordi I trofast, uge efter uge, er lydige imod det kald, Gud har givet jer. Tak fordi I giver evangeliet krop i hverdagen. Tak fordi I afspejler Guds kærlighed til mennesker i en verden, der har brug for det. Tak for at være forbillede for mig. Og lad os sammen bede om, at der må være flere mennesker, der hører og bliver rørt af Guds nåde igennem vores arbejde ud over hele landet. For der er stadigvæk alt for mange mennesker i vores land, der ikke kender Jesus som Herre og Frelser. Og det er jo derfor, vi er her. Vi er her for at drive mission, for at nå en mere for Jesus, hvis slippe evangeliet løs. Fordi hvis jeg skal sætte det en lille smule på spidsen, og det må jeg gerne, det er sådan min opgave i LM blandt andet, ikke også? Så er det jo, at den, som ikke evangeliserer, bekræfter jo løgnen om, at enhver bliver salig i sin tro. Og det siger jeg velviden, at det er meget nemmere at dele et eller andet kattevideo eller politisk meme på Facebook, end det er at dele sin tro live. Men det er virkeligheden. Hvis troen kommer af det, der høres, og det siger Bibelen, den gør, så kan vi ikke være tavse vidner. Jeg er så gammel, jeg stadigvæk hører radioavis, oven i købet på P1. Og sagen er, at når jeg hører radioavis, så gør jeg det altid med lyden på. For ellers kan jeg ikke høre, hvad der bliver sagt. Så kan jeg ikke få del i nyhederne. Og ligesom der ikke er nogen af os, der hører radioavis med lyden skruet ned, så må vi heller ikke være tavse vidner for Kristus. Og være tavst vidne for Kristus, det tror jeg i virkeligheden er en selvmodsigelse, som Bibelen ikke kender til. For hvis vi ikke sætter lyd på vores tro, så er der en reel far for, at mennesker de overhører det, og ikke ser, at Guds hjerte banker for dem. Og det kan være en overvældende opgave at gå til Danmark med evangeliet. Det kan være en overvældende opgave at se, om vi kan nå verden med evangeliet. Nogle af os synes, det er svært nok bare at nå dem, der er på vores vej. Og fordi opgaven er så stor, og ens frimodighed er så lille, ressourcerne er så knappe, så kan man nogle gange godt næsten have lyst til at opgive på forhånd. For det ser umuligt ud. Og derfor har jeg brug for at minde mig selv og jer om, at for 20 år siden, så skete et af de største mirakler i Danmarks historie. Fordi for 20 år siden, der blev her følge boldklub Danmarksmester i fodbold. Året efter rykkede de så ud, siger noget om, hvordan man ikke skal sådan fastholde, hvordan man ikke kan fastholde succes. Men for 20 år siden, der blev her følge boldklub Danmarksmester i fodbold. Og når man snakker om det, ser tilbage på det her, hvor der er jubilæum for det, så det, der går igen som en rød tråd i deres fortælling, det er jo, vi holdt aldrig op med at tro på det. Vi troede på hinanden. Og så gjorde vi det, der synes umuligt. Og prøv at høre. Ja, det er en kæmpe opgave, vi står for med at gøre Danmark, verden og vores lokalområde kristne. Kæmpe opgave. Men det er jo ikke umuligt, når Jesus har al magt. Vi skal ikke opgive på forhånd. Vi skal ikke melde os ud af kampen, fordi det synes uoverskueligt, uoverkommeligt. For så bliver vi jo ikke, tilgængelige. Så møder vi ikke op. Og svaret på Guds spørgsmål om, hvem skal jeg sende, det bliver svaret med et, ja, det ved jeg ikke, du skal i hvert fald ikke bruge mig, send en anden, find en anden. Og der må vi jo ikke havne. For Guds hjerte banker for mission, banker for at nå folk med evangeliet. For at give dem det, som end ikke døden kan tage fra dem. Derfor så skal vi gå. Derhjemme i Silkeborg her i coronatiden, der har vi set på nogle af de bønner, som en kristen med fordel kan bede. Gud vær mig synder nådig. Herre, bliv hos os.
Men der er en bøn mere, som også ligger naturligt for den kristne at bede. Og det er, Herre, send mig. Sæt mig der, hvor du vil, jeg skal være. Send mig. Og altså, Guds kærlighed er jo bogstaveligt talt grænseløs. Sidste år, der bad vi om, at vi måtte få 5 missionærer og sende ud i LM. Og Gud svarede vores bøn. Gud hørte vores bøn, og der er mennesker, som er i gang med at blive noget med evangeliet. Fordi Gud svarede. Men prøv at høre, det må ikke bare være noget, der hører 2019 til. At det var ligesom noget, vi var optaget omkring på det tidspunkt, og nu er vi så et andet sted. Det må være en løbende, vedvarende, stærk understrøm i vores menighedsforsamlinger. At vi ikke slår os til tåls med, at folk ikke kommer med. At vi hele tiden vil længere ud med evangeliet. Og en af grundstenene i det projekt, det er at bede Gud om at sende mig. I mange år har vi bedt om, at vi må få lov til at holde en udsendelsesfest i Silkeborg. Og nu kommer den i januar. Og det, jeg har sagt til folkene i Silkeborg, det er jo, jeg håber, det kun bliver den første af mange. Og jeg håber også, det vil være sådan der, hvor du sidder og er med. Det må være en bøn, du beder med på. At der må komme flere udsendelsesfester der, hvor du er. Fordi mennesker hører kaldet, beder Gud om at sende dem. Og at vi som forening bakker op og står bagved. For når Guds hjerte banker for mission, så må vores også gøre det. For de mennesker, de har brug for at høre. De har brug for at forstå, at de er elsket ind i evigheden. Derfor så skal vi gøre dem til disciple. Vi lærer dem at holde alt det, som Jesus han har sagt. Og det er virkelig et andet ord, der har ramt mig noget i forberedelserne til i dag. For det er jo det, Jesus siger, at vi skal holde alt. Uden undtagelse. Der er ikke nogen smutvej, der er ikke nogen genvej, der er ikke nogen lave gære, vi kan hoppe over. Og jeg tror personligt, det er noget af det, vi udfordrer os allermest på i vores tro i dag. Os, der lever her i 2020 i Danmark. For hvordan kan man tro på alle de ting, som står i Bibelen i dag, når vi bliver presset fra så mange sider? Hvordan kan vi anse det som værende forpligtende, når nu er så mange andre, der synes noget andet? Og nogle af de indvendinger, folk kan have imod tro, nogle gange så finder de jo også vej ind i vores sind. Så bliver deres spørgsmål vores spørgsmål. Og når de her indvendinger begynder at finde sprækker i vores teologiske immunforsvar, så er det, at vi kan komme ind i en proces, der først kulminerer der, hvor vi synes, at vi har ret til, og måske endda også forstand på at kunne skelne imellem, hvad vi gider at følge i Bibelen, og hvad vi ikke gider at følge. Og det handler om, hvad for en autoritet må Guds ord være ind i vores liv. Fordi jeg tror ikke, at du kan være kristen på afbetaling. Jeg er med på, at vi løbende vokser i erkendelsen af Guds ord. Men samtidig så mener jeg jo ikke, at vi kan være nølende i vores bibeltroskab. Hvis det med at være en Jesu disciple indebærer, at vi skal holde alt det, som han har befalet os, uden undtagelse. For når Jesus han siger alt, så skærer han jo igennem vores forståelse af, hvad der er spændende, relevant og nødvendigt. Han siger alt, fordi han mener det. Og derfor så må vi jo ikke gå på kompromis med Bibelen. Vi må ikke gå på kompromis med, at vi har en troværdig Bibel. Det er en af vores kerneværdier i LM. At Guds ord er sandt og forpligtende også i dag. At ønske at leve sit liv i fællesskab med Gud, det er at leve med en åben Bibel. For det er herfra, vi henter styrke og kraft til at stå imod, når verden hamrer på os, fordi vi holder fast i ordet alt. For den verden, der er vores, har jo mistet sansen og fornemmelsen for de religiøse. Og dermed har de også mistet forståelsen for, at man kan underlægge sig noget. Oven i købet noget, der ikke altid giver os det, vi beder om. Men vi gør det, fordi Bibelen er sand og troværdig. Fordi vi lytter mere til Guds hjerte end vores eget. For vi er ikke autoritetsløse. Og der er altid noget godt i at være kritisk. Der er altid noget godt i ikke at tage alting for gode varer. Men vi må jo ikke ende der. Hvor slange spørgsmål om mund Gud nu også har sagt, giver mening for os. Vi er i en kamp for bibeltroskaben.
Men hvordan kan man kæmpe for en bog, som man måske ikke læser? Hvorfor er det, at vi tror på en troværdig Bibel? Det er, fordi Gud her åbenbarer sig. At det er her, vi kan møde Gud. Det er her, vi kan se ham, som ved alt om os. Ved alt, hvad jeg har gjort. Og stadigvæk elsker mig. Det handler jo om, at vi skal have et helt hjerte. Det handler om, at vi skal følge Gud med et beslutsomt hjerte. Vi har et ordsprog i Danmark, der siger, at vi skal have hjertet med i det. Vi skal have hele os med. Og det er sandt. Vi skal have hele hjertet med i at nå verden med evangeliet. For der er ikke det folk, der er ikke den kultur, der er ikke den etniske gruppe, der er ikke den flet på jorden her i Danmark eller rundt omkring i verden, hvor Jesus ikke har ret til at blive tilbedt som herre, for han er konge over alt. En dag så skal det blive synligt for alle, at han er konge, nu og i al evighed. Indtil det sker, der er vi sendt på mission. Der er vi sendt for at nå mennesker med evangeliet. Fordi vores hjerter banker for det. På samme måde som Guds. Så når du har bedt Gud, vær mig arme søn og nåde. Når du har bedt Gud, bliv hos mig. Så må du også bede, Gud send mig. Der hvor du vil, for at flere mennesker kan blive frelst. Lad os bede sammen. Kære Gud og far i himlen, jeg beder dig sådan om, at du må komme nu og stille dig foran hver enkelt af os, så vi ikke kan komme uden om dig. Jesus, vi bekender, at du har al magt i himlen og på jorden. Der er ikke noget, der er umuligt for dig. Og derfor så beder vi dig om nu, at du må sende vækkelse. Start med os her. Giv os en fornyet glæde. Lad vores hjerter brænde her, fordi vi har set dig. Og lad os så give det videre. Konkret, Jesus, beder dig også om, at der må være mennesker i dag. Du rører med dit kald til at rejse ud på missionsmarken, væk fra Danmark. Jesus, jeg beder dig om, at vi fortsat må være en bevægelse, der når nye grupper med evangeliet. Forbarm dig over os, Jesus. Og når vi har smagt din nåde, så lad os række den videre til andre. Og nogle gange, Jesus, så er tvivl og frygt store faktorer i vores liv, så er det noget, vi mærker tydeligt. Mind os om, at du har al magt. Forvis os om, at vi ikke går alene, men du er med hele vejen, alle dage, under alle omstændigheder. Amen. Og vi vil stille os under Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. I Jesu navn. Amen. Og nu vil vi fortsætte med sammen at synge nummer 661 fra Sange og Salmer. Var det mig, du mente, Herre?
Vi skal bede vores menighedsbøn sammen. Almægtig og evige Gud, du som har skabt og styrer himlen og jorden, tak, at vi må komme frem for dig. Tak for de mennesker, som du har sat os sammen med her i livet. Tak, fordi vi må tro på dig og tilhøre dig, uanset hvor meget eller lidt vi forstår. Tak, fordi livet ikke er en tilfældighed. Alt er skabt og villet af dig. Tak, fordi det gælder hver eneste menneske, også de ufødte børn. Tak for kaldet til at tjene dig med de kræfter, evner og muligheder, vi har. Lær os at se vores næste med dine øjne. Vi beder i Jesu navn om, at du vil velsigne os i vores dagligdag og hjælpe os til at vandre i de gode gerninger, som du har lagt til rette for os. Vi beder dig for alle enlige, at du vil velsigne dem. Vi beder for alle ægteskaber, og at den ægteskabsordning, som er villet af dig, må blive bevaret iblandt os. Vi beder dig for de syge blandt os, både de mennesker, der er ramt af sygdom på grund af coronavirus, og dem, der er ramt af anden sygdom. Vi beder for dem, der bærer på sorg, at de alle må erfare, at du, der selv kendte til sygdom og sorg, er sammen med dem i deres nød og smerte. Vi beder for alle ensomme og fattige og undertrykte, og for dem, der lider på grund af krig. Vi beder for alle, der er forfulgt for dit navns skyld. Velsign og bevar din menighed og os, som er i den. Vi beder for Luthers mission, for landsstyrelsen og prædikanter og for Norea Mediemission. Lad dit evangelium nå ud til alle på jorden. Velsign alle LM's missionærer. Beskyt og beskærm dem alle der, hvor de er. Gud, vi beder dig holde din beskyttende hånd over vort folk og fædreland. Vi beder for den usikkerhed og utryghed, som coronavirusen har skabt mange steder i verden. Gud, giv du ledere, myndigheder, visdom og indsigt til at håndtere det på en god måde. Velsign dronningen og den kongelige familie, vor lovgiver og al øvrighed. Giv dem indsigt og visdom og vilje til at følge dit ord. Vi beder for dit folk Israel, at de snart må komme til at kende dig som deres Messias. Vi vil prise og ophøje dig i forventning om, at du snart kommer igen. Hør os, når vi sammen beder. Vor far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, kom dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og nu skal vi synge fra fællessang nummer 155, Tag mig som jeg er. Til dig sætter jeg alt mit håb.
Vi er ved at nå til vejs ind i den her gudstjeneste, og gudstjenesten er også i dag produceret af Luthersk Mission og Norea Mediemission. Norea Mediemission, de arbejder for at nå de mennesker, som endnu ikke har hørt evangeliet, og det gør de ved hjælp af radio, tv og internet. Og de opmuntrer dem, der er forfulgt eller føler sig alene. Og derudover så har de også en masse spændende ting, man kan se på deres hjemmeside. Luthersk Mission, de har 100 menigheder i Danmark, og derudover så har de missionærer i Peru og i Kambodja og i Tanzania. I dag, der skal vi se en video fra Fjendeskoven i Kambodja, hvor Luthersk Mission har missionærer. Invite two teachers from the local government school. They are very willing to help us, and we invite all the kids to come to study. We learned that when we started to having this class in the village, they are so happy, and the parents they getting hope for their children education for the future. ខ្ញុំមានកូនពីរនាក់ប្រុសមួយស្រីមួយតោរៀនរដ្ឋថ្ងៃទាំងអស់គ្នាខ្ញុំគិតថាចង់ឲ្យកូនខ្ញុំរៀនចេះហើយនឹងមានមុខរបរធ្វើអត់ចង់ឲ្យដូចខ្ញុំទេខ្ញុំបានរៀនចង់ឲ្យកូនខ្ញុំធ្វើជាគ្រូបង្រៀនទាំងពីរនាក់ទាំងពីរនាក់ Næste søndag så bliver der sendt gudstjeneste igen, og det er Flemming Hansen, som kommer. Og derudover så vil jeg bare lige minde om, at man stadig på Gumle TV kan følge Gumle og Christian, og der kommer nye afsnit hver onsdag. Og så vil jeg også gerne benytte lejligheden til at sige tak til de flere hundrede, som faktisk allerede har svaret på spørgeskemaet. Og det kan faktisk nås endnu her de næste par dage inde på norea.dk. Så benyt lejligheden til lige at fortælle, hvad I synes om det her, så de kan arbejde videre ud fra det. Og ellers så er der bare tilbage at sige tusind tak, fordi I så med, og så må I have en rigtig dejlig søndag. Der går jeg glad, hvor hen du end mig sender, men Herre, du må styrke mig med dig. Bekymringer og sover må jeg kvæle dig, jeg vil lede dig i livet dag for dag. Nye
alle kræfter og visioner, for du kun hos mig. Jeg vil bære dig, missionen er min sag.